Okay, så kører vi 2 Hz på den horisontale. Vi starter på 9,3 volt igen. Jeg tænder for pumpen. Og så ser vi, ligesom vi forventer, at det ikke stiger nævneværdigt opad. Der er i hvert fald en meget lav densitetsforskel her. Det er primært... Og vi kan lige prøve med lidt lavere hastighed på den her. Det gør blandingen bliver meget mindre. Altså, Ja. Fordi det kan ikke blande sig nedad. Nej. Det kan ikke blande sig nedad. Nej. Ja, ja. Ja, lige præcis. Der er ikke nogen blanding nedad, så det ligger så lidt mere på bunden. Det er også som forventet. Skal vi ikke sige det, Torben? Jo. Og vi var ved 2,4 liter per minut her. Og hvor mange liter per minut var vi? 9,3. Okay. Jeg må hellere stoppe den, så det ikke bliver for rødt herinde. Ja. Det skal jo ikke, altså. Nej. Og lige få den blæst igennem. Det er fordelen med at have så meget vand og lege, men så gør det ikke helt så meget. I hvert fald ikke noget densitetsforskel. Men hvad tænker du i forhold til, når jeg laver med densitetsforskel? Hvor ofte skal jeg tømme bassinet? Det er godt spørgsmål. Det er der begynder at betyde noget. Ja, tak. Det er så ikke. I princippet, hvis jeg bare måler det hver gang. Men det gør det selvfølgelig sværere at sammenligne. Altså, kan du ikke lave nogen, du sætte temperatur på? Jo. Altså, hvor meget vand er der i tanken, og Ja. hvor mange kubikmeter er der? Ja, hvor mange kubikmeter er det, og Hvor mange kubikmeter er der? Så har du vidt det. Jeg mener, der er 6 kubikmeter. Inklusive det deroppe. Ja. Ja. Godt være der. Jeg er ikke helt sikker. Jeg har lige fået de tekniske tegninger fra Kim, så jeg skal lige have regnet. Præcis hvor stort det er. Men det kan jeg godt finde ud af. Hvor bred er det der? Den er 78 78. Ja. centimeter Ja. og 50 meter dyb, men jeg har kun op til 40 centimeter. 40 gange. Ja, så det er 40 gange 78 gange, og den er cirka 10 meter lang, 10,6 meter lang. Cirka 3 meter til en kubikmeter. Ja, og den er 10 meter lang. Ja. Og så er der også en på den. Og så det er 3-4 kubikmeter deroppe, og så er der så nede i røret der. Der er ikke mere. Nej. Jeg tror, det er cirka 6 i alt. Det passer meget godt, hvis der er så 4 heroppe. Det kan godt være. Ja. Det er måske lidt mindre. Ja. Okay. Og hvor meget hælder du så ud? Det er så her spørgsmålet kommer ind. Ja, 2 sekunder. Så... Jamen altså, der kører jeg enten cirka 1 liter per minut, eller et halvt liter per minut. Afhængig af de 2 indstillinger, jeg kører på den. Så den er altså... Det vil sige, det er 2 minutter, Nej. 2 minutter, det er så en liter Ja. i forhold til
Ja, det burde ikke Så, gøre så meget. så, Det er måske mere farven, der bliver et problem før. ja, det bliver ikke intensitet. Det gør det ikke. Nej. Bare på det, så får jeg det bare ud. Ja, Så jeg skal jeg se det. ja. Så det er primært, at det bliver svært at se på film, når det bliver for farvet, ikke? Jo. Fordi du kan se allerede, nu er det begyndt at blive sådan gråt. Det gør ikke så meget, men hvis man bliver ved længe nok, ikke? Nå, så er vi sådan set klar til at køre den sidste. Ja, det skal jeg nok brænde. Yes. Det er rimelig væsentligt. Det kan man jo, ja. Det skal jeg nok. Yes, ja. Nå,